jeg vise jer, hvordan man gør en jellyplate ren, efter vi har brugt den. Og husk, det er altid vigtigt at gøre den rigtig ren, så de andre også kan bruge den. Nu skal vi gøre jellypladen ren. Du starter med at tage en vådserviet, hvor du bare kører den hen over overfladen og ned på siderne. Hvis din jelleplate ikke er blevet ren efter den første vådserviet, så tager du en anden og gør det samme. Og husk også at komme ned på siderne. Det er vigtigt at komme hele vejen rundt, så din jelleplate bliver fuldstændig ren. Når du synes, den er blevet fin, tager du din jelleplate og lægger et hvidt stykke eller og lægger den på et hvidt stykke papir, så kan du nemlig se, om den er fuldstændig ren. Det er godt altid at tage en ekstra vådserviet og lige køre den henover. Skrub godt både over, under og på siderne. Når du synes, den er fin nok, lægger du den ned i din plastikkasse der, hvor du tog den fra. Så lukker du den og gør den klar til det næste hold, der skal bruge den.